den er bare ikke grå. Nå, er det sådan en røvbananfisk? Men den er fast med pæn størrelsen. Nå. For satan, Sjerne. Hvad farve kørte du med? Er den god? Der er sgu da lige helt opdelt. Ja. Er det apple green? Ja. Det kan da være, man skulle så lige lave om, så vi lige kunne nå at få en op. Så. 3 timers blink og gummi og pisse og lort, og så lige lidt på bund. Ja, der sådan en på meget. Men den her henter så lige her. Ja, du var næsten kørt. Så jeg skulle da næsten opgive. Den klapper af dig. Ja, Jeg synes, du er dygtig. Det er sgu da ikke helt dum. Nej, Og fuldfindet. der var finere end den anden der. Så må jeg hellere være med at brokke mig, mens jeg filmer. Ja, det er powerbait. Så det er jo godt nok. Lige lykkes. Nej. Det... Jeg er gået lidt tilbage til det, fordi jeg synes, det... Det er effektivt. Ja. Så er det ved det eneste. Nej, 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 nej. Nej, nej, det skete ikke det der. Prøv at selv gå igen, ja. Ja. Perfekt. Det er hende stort til. Ja. Jeg må ikke reservere det igen. Jeg skal lige have den der med mig. Så jeg kan trække den med herover. Det er nemmere at komme til at hente. Ja, jeg står lige midt mellem to. Så det er godt nok, så bliver den der forhåbentlig. Så det var da dejligt at prøve at mærke noget flex her efter 3-0 ture. Jeg var lige ved at tro, jeg var spasset helt af. Nej, nej, nej. Det er slut. Nå, der er sgu da lidt hissig i den her. Ja, ja. Det var sådan en, min kammerat han tog sidste gang. Hold kæft, og den lå bare, han trak den sidelæg selv som en anden gede. Ja, ja. Det er der ikke noget ved. Det er faktisk fint. Så. Ja, juhu. Ja, det er jo en flot, fin størrelse. Så kan jeg lige tage den ind for dig. Når man ikke selv kan, så er det godt at stå og kigge på en, der kan det her. Jeg kan komme ned i knæ igen. Sgu længe siden jeg har været det. Nu er en bitte igen, der. Så. Tak for det. Det er sko, der. Jeg er her igen.
Det kan være, at jeg bare skal være netdronning i dag. Jeg kan mærke noget efter en 3 gange. Det vil den sgu ikke, det der. Det kommer brænder, det røg det der. Så. Ej, undskyld. Det var min fejl. Sådan. Det kunne godt have gået galt. Ja. Og det kunne det da der. Det med gummi. Har du gummi på plads så langt? Ja, og jeg satte et bly på. Nå, Det var Sohan. det er da fint. Hold kæft, mand. Og ja, den tog det lille nedslag der. Det er jo snart, den klokke rent. Ja, Det var blevet fint. det vil jeg sgu gerne have. Jeg lige skal dreje den her. Træk den der over, så er den vist ikke. Det kan ikke være bedre. Når man gør sådan, så opdager det ikke. Der er mange, der lige stikker nettet ned, så er den væk. Ja, ja. I brug. Så skal den hen. Bliver måske rundt. Jeg har fat i den. Jeg kan ikke se en skid. En gammel Nu er jeg vej. går herhen, kan du så se? Ja, tak. Ja, det er bare sådan en pølse der. Det er bare sådan en Der er bitte fe. duft på den. Nej. Nå. Sohan. Og så bare lige en svivl hen igen. Ja. Så et bly. Det er ikke til at gøre. Nej, men bly, det satte jeg på for at få den lidt ned. Ja. Fordi jeg fisker bunden. Ja. Ja, selvfølgelig. 2 fisk i dag. Den ene på Sohan, og den anden på Powerbait.